Hej, så jeg har taget radioaktivitet og snakket lidt om ud fra eksamensspørgsmålet. Sådan der. Så generelt, så er atomer, radioaktivitet er noget med atomkerner at gøre, og det består af protoner og neutroner, som henholdsvis neutrale kernepartikler, altså neutronerne i positivt ladet protoner. Radioaktivitet, det opstår når forholdet mellem protoner og neutroner i kernen ikke er optimalt, så der sker fejl i den stærke eller den svage kernekraft. Men det kan også bare ske, hvis isotoperne de bliver for store. Et radioaktivt henfald, det er spontant. Der er 3 henfaldstyper, når man snakker radioaktivitet. Der er alfa-henfaldet, som typisk er en tung atomkerne, som udsender en alfa-partikel, altså en heliumkerne, altså en 4,2 heliumkerne. Og det er typisk ved de store og tunge, som har protontal på over 83 typisk ses det der. Det er også den svageste af de 3 typer af henfald, da det både er langsomt, fordi den har så større masse, men også fordi den er så fysisk stor, kan den ikke passere igennem specielt meget stof. Jeg tror, det er papir eller sådan noget, den lige kan komme igennem, typisk. Så er der både beta minus og beta plus. Beta minus henfaldet, det er når en neutron i kernen, den omdannes til en proton, og der så bliver udsendt en elektron og en antineutrino. Derfor vil vi se, at positrontallet, det øges med 1, mens at kernetallet forbliver konstant. Ja. De har lidt længere rækkevidde end alfa, men er alligevel ret svagt og kan stoppes af typisk aluminium. Ved beta plus henfald, så sker det modsatte, altså et proton bliver til en neutron, og der udsendes en positron, altså elektronens antipartikel. Og der bliver selvfølgelig også her udsendt en neutrino, hvor der var beta minus var en, antineutrino. Så her der falder protontallet med 1, men igen er der fortsat konstant mængde kernepartikler. Det interessante ved det her også, som jeg kommer til at snakke om lidt senere, det er jo, at positroner, når det er elektronernes antipartikler, forsvinder de typisk ret hurtigt. Og derfor i virkeligheden udsender 2 fotoner. Og så er det til sidst, men ikke mindst, så er der gammahenfaldet. Det er, at en kerne i en exciteret tilstand, altså en tilstand, hvor den har mere energi, end hvad den burde have, falder ned til et lavere energiniveau og udsender et foton. Her der er altså kernetallene, begge to, både pose og det totale, uændret. Og det er helt klart også den stærkeste af radioaktiviteten, det er den, der står gennemtrækningsevne, og den kræver bly eller lignende, eller tykke betonlag eller lignende til at blive stoppet. Henfaldsloven. Vi kan i virkeligheden ikke sige noget, hvornår en given kerne den henfalder, men vi kan sige, hvor stor sandsynlighed der er for, at en kerne den henfalder. Og typisk, når vi ser på radioaktiv henfald, så er der så store mængder af kerner, så at det vil altid der vil altid tilnærmelsesvis henfalde den rigtige mængde af kerner. Og så nedenunder ser vi formlen for den deciderede henfaldslov, hvor en 0 det er antallet af kerner til at begynde med, E er jo den Eulers tal, og så skal det så være opløftet, det kan jeg ikke lige finde ud af i PowerPoint, E minus lambda, som er henfaldskonstanten, og ganget med t. Halveringstiden kan man så finde, som vi gør også ved en normal eksponentiel funktion i matematik, ved at sige, at det vil så være ln af 2 over lambda.
aktivitet, det er, hvor mange kerner, der henfalder per sekund, og den ses på formlen nedenunder, kan vi finde aktiviteten, og det bliver enheden for det er becquerel, eller becquerel, ikke man udtaler det helt for fint, men det vil altså have, at der sker, 1 becquerel betyder, at der sker 1 henfald per sekund. Så hvis du har hurtig henfald med mange kerner, vil du se en højere antal becquerel. Hvis du har en langsom reaktion med langsommere, eller langsom henfald med færre kerner, vil du se et lavere becquerel-tal. Massedefekt. Massen af en kerne, den vejer altså mindre end summen af de frie nukleoner, altså kernepartikler. Så det er altså også, kan man sige, at bindingsenergien af det, og det bliver målt i megaelektronvolt typisk. Så Q-værdien, det er egentlig massedefekten for et henfald til en vis grad. Det er altså, hvor meget energi, hvor kinetisk energi, der bliver overført til de udgående partikler. Ja, og det er altså også den energi, som enten frigives med den her partikel, som bliver sendt ud, eller den energi, som kernen har behov for, der bliver tilført til den, før den henfalder. Så vi altså får den i den her exciterede tilstand, hvis vi så det for eksempel med gamma-henfalder. Så der er henfaldskæder, og henfaldskæder, det er det, der betyder, at mange tunge kerner, og mange kerner generelt, henfalder ikke én gang, og så er de lige pludselig stabile, men det kan kræve flere skridt, før at de er, stabile igen. Og det behøver for eksempel ikke kun at være alfa til alfa til alfa til alfa henfald, men der kan også være beta, både plus og minus, og gamma henfald, før at man når til en... Det er faktisk ikke med gamma, det tror jeg ikke. Den ved jeg ikke lige, hvorfor jeg skrev på. Men altså det kan være både alfa, beta og gamma, før vi når til den rolige tilstand, eller den stabile tilstand. Så er der jo nuklear medicin, hvor vi ser en mere en klar virkelighedsbrug af radioaktivitet. Vi ser det selvfølgelig også meget med vi ser det selvfølgelig også, når det kommer til kernekraft og atombomber, men her har vi valgt at fokusere på nuklear medicinen. Det kan bruges både til diagnostik og terapeutiske behandlinger, så vi kan både altså identificere, hvor at der er sygdom, men det kan også i visse tilfælde bruges til at behandle sygdommen. I diagnostik, så sker der typisk det, at du tager noget radioaktivt materiale og binder det sammen, jeg tror faktisk, jeg har skrevet det her, med en PET-scanning, hvor der er radioaktive isotoper. De bliver bundet gennem en proces, som jeg ikke lige helt kan huske. Jeg kan godt huske, vi snakkede om den derinde ved, når vi var inde der på riget. Men så de bliver bundet til glukose eller anden biologisk materiale. Og det der er så godt her, det er, at celler, som deler sig ofte, altså kræftceller, har behov for større mængder af glukose eller anden næringsstof, som vi har bundet de her radioaktive isotoper til. Og når de så indtager de her radioaktive isotoper bundet op på glukosen, vil der så være mere de steder, hvor der er meget celledeling, altså hvor der er meget, hvor der er kræft. Og den måde, man måler det på, det er, at du har, her er det så typisk et positron i en PET-scanning i hvert fald, som rammer, som bliver annihileret eller elimineret direkte med et elektron, som udsender de her to fotoner i modsat retning, 180 grader den ene vej, 180 grader den anden vej, og så derfra kan man så identificere, hvor at det her er henne. Det der kan være udfordringen med mange udfordringer, der ligger i nuklear medicin, det er, at for det første er det jo farligt. Det er radioaktivt stof, som kan ionisere celler. Eller jeg ved ikke om celler. Det kan i hvert fald skade celler. Så er det også, at
Det kan være svært at holde de her, både finde de rigtige isotoper, som er mindre farlige end andre, men også finde nogen, som også har, den rigtige halveringstid. Fordi at der skal ikke være så lidt tilbage fra indtagelse til scanning. Der skal ikke være så lidt tilbage af det her stof, til at du ikke kan se, altså til det næsten ikke overgår baggrundsstrålingen, men du vil heller ikke have, du vil heller ikke have en så lang tid, så at du næsten ikke kan se noget henfald, og du derfor skal have en person til at ligge i scanneren i lang tid, og at det her radioaktive stof, du så giver det til personen, vil ligge i kroppen i lang tid.